Susan Morgan Arles, og velkommen til en lille vlog. Klokken den er halv lige om morgenen, hvor vi har sådan en meget stille og rolig dag foran os med noget arbejde på computer. Arbejde op i fitness walls, noget træning, det er noget hyggeligt noget. Så ikke sådan en super spændende dag. Jeg følte bare lige for at filme mig selv, så det er det, vi gør i dag. Vi skal starte med at lave noget morgenmad, og jeg er begyndt at lave proteinhavregrød igen. Det er rigtig lækkert. I kan lige se, hvordan jeg gør. Det er en super, super kompleks opskrift, så det kan lige få jer. Vi starter med Avaya's havregryn. Hvis I er sådan nogen, der gør sådan noget. Spiser cirka 100 gram lige nu, så det er det, vi kommer til at måle op. On the gram. Yes, ah fuck. Der tilsættes lidt vand. Og en smule salt. Når så jeg har vasket jeres yndlings rørske, for den blev brugt af en eller anden grund, så tænder I varmen på jeres komfur. Så rører vi lige en gang rundt, så vi kan få spredt sanden lidt ud. Så venter vi lige på, at den bygger noget varme. Og når den så har gjort det, så har vi kun et step tilbage. Og det var at smide 40 gram. 40 gram ned til havregrynen, og så lige røre rundt, og så har vi egentlig det færdige produkt. Og så har vi egentlig en stor lækker skål af protein havregrød. Det plejer jeg lige at smide noget af det her skidt på, så det smager ikke så godt. Det gør jeg også nu, men det gider jeg ikke vise jer. Så der har vi morgenmad. Makroner kommer til at stå der for måltid. Nu skal vi i hvert fald lige spise det her. Måske lige se en YouTube-video eller to, og så skal vi i gang med noget arbejde. Så velkommen til. I hope you enjoy it. Uff. Insert Roblox death sound. Nå. Inden vi når til den bandit der. Der står en adresse, der skal I kigge på. Der skal vi lade børste tænder. Det kan I lige følge med ud og gøre her. Det bliver så hyggeligt. Skal vi lige stå og snakke lidt. Jeg skal måske lige bruge mit stativ først. Og det er herinde, så der skal vi ind igen. Satan. Nå. Hvad er det her? Du er dum og grim. Med venlig hilsen far. Bare for sjov. Du er meget sjovere end din bror Mathias. Hild Satan. Knus. Okay. Ja, men vi har... Den er ikke fra min far. Det skal ikke. Den her, den er fra nutritions.dk, som har været så søde og rar, at rolig ven, at sponsorere den her video. Så lad os lige åbne den en gang. Hejja! Så er den åbnet, og nu kan vi lige tage ting nogle gange. Det første jeg ser, det er en dejlig shaker. Klar? Så er den der, sorry. En shaker, og sådan en har jeg faktisk brug for, fordi... Jeg glemte den shaker, jeg bruger altid over hos Sonja, så super rart med en ny shaker at kunne bruge. Så har vi noget, der minder om nogle samples hernede. Proteinpulver, Whey 100, og noget andet proteinpulver fra et mærke, der hedder Tesla. Og dem kan jeg godt lide, det kan jeg råd til bilen. Nå, yes, så har vi også noget Mega Rasp, og det er, som I kan se her, der står kreatin, kaffein. Koffein og Purple Complex. Det er faktisk meget rart, jeg er ved at løbe tør for koffeinpiller, og det minder lidt om dem. Så dem er nok begyndt at bruge, hvad hedder det, pre-workout. Det har jeg altid sagt før. Jeg anbefaler altid, hvad hedder det, koffeinpiller over pre-workout, fordi ofte i pre-workout, der er alt muligt, du har brug for. Bare produkter, de fylder i, altså fyldeprodukter, som koster, som får det til at koste meget mere, og som faktisk i bunden og grund ikke
gøre noget som helst, så hold tocfin, der faktisk har en virkning. Så har vi C1000 vitamin. Jeg tænker, det er enten et C-vitamin, hvad hedder det, supplement, eller så er det multivitamin. Det ser ud som om, det er et C-vitamin, hvad hedder det, supplement. Det skal lige have læst en lille smule mere om, inden jeg tager det. Fuck, den er tung, den her. Så har vi noget AminoPure, og dem, det ved I godt, det er ikke så stor fan af, men det er også fint. Det kan være, at en af mine venner har lyst til at få den der. Og så har vi den her store bandit her til allersidst. Det er proteinpulver med jordbærsmag, hvilket faktisk også er rigtig rart. Det, I kunne ikke rigtig mærke det, fordi I kunne ikke mærke, hvor meget det varede derude. Men den proteinpulver, jeg brugte til min havgrød, der er ikke meget tilbage ved den. Så det er meget rart med noget nyt proteinpulver. Så det var, hvad de sendte. Og igen, tusind tak til nutritions.dk. Der kommer til at være et link i description. Det de gør på nutritions.dk, det er, at de prøver at finde nogle mærker, som man ikke har hørt om før. Da jeg var til hjemmesiden, der havde jeg kørt om nogle af mærkerne, f.eks. det her Tesla. Det har jeg aldrig nogensinde hørt om. Det andet her, der hedder 14 Superior. Og man kan sige, det er jo både en god og en dårlig ting, at det er noget, man aldrig har hørt før. Men hvis man nu har prøvet alle ting, der er på markedet for Superior Guard og noget andet, og man simpelthen ikke kan finde andet, så hop ind på nutritions.dk, og så se, om der måske er noget helt nyt, så du har lyst til at prøve. Så igen, link i description. Nyd resten af videoen. Så er vi til træning. Jeg vil gerne have filmet med Askel, hvor jeg gik, sådan bare for sjov. Men jeg har lidt travlt, for jeg skal rejse på arbejde om 2 timer og 10 minutter. Og vi har en hel overkropstræning foran os, så det bliver en lille smule tight, men jeg skal nok nå det. Jeg er jet! God dag alle sammen, og velkommen til en lille commentaries. Yes. Jeg har ikke noget specielt, jeg vil snakke om i dag. Jeg har bare lige nogle spørgsmål og en lille update-ting til jer. Min baggrund sagde bare noget, hvad hedder det, deload-træning, så ikke noget specielt eller noget. Det er bare sådan lidt specielt ud, så det kører bare baggrunden. Det første, jeg vil snakke om, det er lidt den der update-ting. Det er, at som hvis nogen følger med på min Instagram, navnet den er i description, eller så den Kjeld G. Fit. Den synes jeg også helt klart, I skal gå ind og følge, sammen med min Facebook-side, som hedder Oliver Kjeldgaard, og description. Fedt. Hvis vi har fulgt med der, har I nok set, at jeg starter et podcast. Er det ikke spændende? Ligesom stort set ca. 98% af alle andre mennesker i hele verden, har startet også et podcast. Det her jeg kommer faktisk til at starte 2 podcasts. Det første, jeg starter her nu, den kommer til at starte om en lille stykke tid. Det skal være nemlig være sammen med min ven Lukas. Det kommer slet ikke til at handle om træning. Det er noget helt andet, mere om det i fremtiden, men det vi starter nu, eller det jeg starter nu, det handler om træning. Jeg har allerede nogle idéer til, man kan sige, emner jeg vil snakke om. Jeg kommer ind på sådan noget som nybegynder, jeg kommer ind på motivation og makroer, volumen. Jeg skal have nogle gæster ind over, stedet forhåbentlig har Morten lyst til at være med. Hvis du hører det, Morten, skriv til mig, din flot fyr. Så jeg har en masse idéer til ting jeg kan snakke om, men jeg tænker lidt, hvad vil I gerne høre, og hvor lang tid har I lyst til, at episoderne skal være? Fordi personligt har jeg ikke noget imod, at episoder af podcast er op mod en time lange. Ofte når jeg lytter til podcast, så er det, mens jeg laver noget, som kører lidt i baggrunden, så jeg selvfølgelig stadig kan lytte. Men jeg føler, at podcaster kun er 15-20 minutter lange. De bliver lidt for kort. Jeg synes ikke, man kan komme ind på så meget. Men man kan sige, hvad synes I er en god podcast-længde? Så det må jeg også meget gerne skrive. Navnet på podcasten hedder Stærkere end din far, som jeg også havde en lille, man kan sige, vote, hvad fanden hedder det, sådan en lille stemmeting på Instagram, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, hvor man kan sige, alle jer kunne hjælpe mig med at hjælpe navnet. Det var en klar vinder, Stærkere end din far, det var også allerede min favorit, så det er skide godt. Og det andet, det er sådan lidt et tilfældigt spørgsmål. Jeg havde en video, som jeg faktisk ikke uploadede, hvor jeg snakkede om det, men det havde jeg lige glemt, så jeg troede faktisk allerede, at jeg havde stillet det her spørgsmål. Men hvis der er nogen, der kender nogle gode områder i Indien, Sydindien, Vietnam eller Filippinerne, som måske har været på en backpackertur eller andet, jeg ved godt, at jeg ikke har verdens største audience, men hvis I nu sidder derude med en dejlig anbefaling eller noget, så må I meget gerne skrive det, for Sonja og jeg skal på en tur til september, til december. Lidt dårligt tidspunkt i forhold til, at jeg skal stille op i 2020, men det ser vi på til den tid. Men hvis I har nogle anbefalinger, skriv dem meget gerne, fordi vi vil hellere have langt flere idéer at kunne tage til end meget få.
Jo, og så en side note. Jeg skrev sådan lidt, jeg vil gerne træne selvfølgelig, når jeg er dernede. Og jeg regnede med, at de forskellige steder slet ikke vil have nogen center overhovedet. Men Indien, der er fitnessindustrien i kæmpe boom. Jeg vidste ikke, det var så stort i Vietnam heller. Men i alle de steder, jeg skal være, der kunne jeg finde mindst et eller to steder, jeg faktisk havde lyst til at træne. Det blev jeg rigtig dejligt postet over, også over, så jeg ikke skulle ud og finde sådan et lidt dårligt sted, eller skulle lave kropsvæksttræning. Men det var egentlig bare lige at lide på, jeg håber, I egentlig nyder resten af videoen. Så er vi hjem for træning. Jeg har lidt solen. Jeg skal have kogt noget pasta, jeg skal bade, jeg skal skifte, og skal jeg bare på det her om 25 minutter. Når jeg går hjem, så skal jeg op og lave cardio. Jubi, jeg glæder mig. Og der tror jeg også, jeg ikke får filmet. Men jeg filmer ikke lige på arbejde, fordi der er sjovt nok ikke noget at filme. Så ja, vi ses senere. Hej. Hej. Jeg er lige kommet hjem, lige kommet ind i døren. Og jeg har fået tid til at skifte til noget træningstøj. Så skal vi op. Så skal vi lave noget cardio. 260 kalorier. Okay, jeg tror, jeg binder dem. Jeg tror, jeg deler dem op. Jeg laver halvdelen på stærmaster, en halvdelen på løbebåndet. Jeg laver helt lort på stærmaster, fordi det er hurtigere. Så skal vi lige stryge lidt ud. Og så tror jeg, at I poserer lidt, så har I, kan I lige få en idé om, hvor min fedtprocent ligger, og hvordan min fysik ser ud her imod slutningen af min cut. Der er faktisk kun svejtakken til bakken af min cut, kan man sige, eller min underskudsperiode, inden vi skal i gang med endnu en off-season. Har ingen af været snakket om under træning, men det kan sgu egentlig godt være, at jeg snakker lidt om det. Jeg glemte lige, at jeg ikke havde lavet en outro, så her er den. Ja, det er en. Jeg vil egentlig bare gerne sige, at mange tak, fordi I gør så med. Jeg håber, I har nyt videoen. Husk at give den en like, og hvis I ikke allerede er subscribet, så gør det meget gerne. Mange tak, fordi I gør så med. Big bag, big backyard, ayy, ooh, 12 cars, yeah, 6 bad broads, ayy, Billy pull up whipping, you think it was NASCAR, yeah, they see me winning, I get it, I'm too raw, what, me and baby pull up in a spaceship, this that new shit, all y'all bitches basic, talking all that shit on the internet, let's face it, we're getting rich while you suck in a basement, yeah, now Billy